Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så ja, i dag så vil jeg gerne sådan, lave min telefon sådan lidt flottere end det her. Og ja, jeg har kun 2 ting, som jeg kan bruge det til. Har jeg andre ting? Så har jeg andre ting. Kom nu. Sammenlignkort? Nej, ikke et sammenlignkort. Hvordan skulle den være der? Ja, så ja. Det eneste ting, som jeg skal bruge, det er den her. Ja. Og sådan en her, fordi der er klistermærker i, hvis nu jeg har brug for klistermærker. Jeg har brugt ret mange, fordi også til flaske. Ja, den behøver jeg ikke at vise lige nu. Så jeg tænker bare, at vi skal gå i gang. Ja. Så det første, jeg skal bruge, det er nogle par klistermærker. Og det er min største, hun er forkølet. Er du? Ja. Eller jeg tror nok først, vi skal lægge den her. Vi skal lægge den her. Ja, jeg skal lige koncentrere mig. Hun tager et film. Når hun er syg. Sådan. Ja, så kan jeg bare lige gøre sådan her. Og til sidst, så skal jeg også lave en TikTok. Ja, før var det musical. Jeg kan bedst lide, når det var musical. Oh my god, det var godt. Så putter jeg lige en kat. Tænker, at kattens... Body om så. Okay. Så en til kat og til ja, den her video bliver nok ret kort. Alle mine videoer, de har været kort, men ikke så kort. Nej, den er ikke god nok. Ja. Ej, nu har jeg den her lige gået. Så ja, det var meningen, at de der 2 katte skulle ligge der. Boom, shakalaka, hey, hey. Boom, shakalaka, hey, hey. Ja, jeg sagde det der boom, shakalaka, hey, når jeg vandt i et spil. Måske Uno eller noget andet. Og undskyld, fordi den her video er sådan lidt kedelig. Jeg gør mit bedste, for den bliver sjov. Okay, jeg er klar. Ja. Nu gik den den gik ikke i stykker, hvis den her klistermærke gik i stykker, så anede jeg ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg har en robot, og den gider jeg ikke at bruge. Den er virkelig grim. Ej, så vil du stoppe med det. Ej, ja. Jeg ønsker, fordi jeg ikke filmer det, men det så bare rigtig godt. Jeg tror nok, det her ok. Ja, jeg hader det her. Hvorfor sidder den her ikke godt først? Og hvis I ikke helt ved, hvad jeg skal bruge den her til. Ja, nu fortæller jeg det. Den der ting, det er ligesom sådan en her ting, hvor man kan holde sådan der. Så skal man lave shake.